Der var engang en mønt. En lille bitte en. Den var brun og glimtede, når solen tittede på den. Den var ikke særlig tyk og ikke særlig meget værd. Men alligevel den fineste mønt i hele verden. Luna, hvad var det, du fandt? Må mor se? Det var ingenting, og så forsvandt den. Nej, Luna, ikke i munden. Det er altså for ulækkert. Kom nu, skat. Kom. Stoppe, mor. Nej, Luna, Luna. Med ostepølse. Og det var 2 franske hotdogs med ostepølse, så gerne. Glem ikke ostepølsen. Det glemte du sidst. Nej, det er jeg sørme ked af. Og det bliver 44 kroner. Der mangler altså 25 øre. Nå, den er jo lige her. Ostepølse. Ej, fuck. Hvad vil du? Jeg vil gerne clips. Nå, så det vil du. Lad mig se. Ej, ved du hvad? Fuldstændig booket fra i dag og resten af ugen. Jamen, det er altså bare utrolig vigtigt, at jeg bliver clips. Nå, men så smid jakken og tag plads. Mange tak. Her, der betaler man før man bliver klippet. Det skulle passe. 5. Ved du, der mangler 50 kroner, prisen er steget. Bare sæt den her. Jamen, jeg kan da give dig. Nej, bare sæt. Nå, Dennis, nu smutter jeg. Jeg skal held og lykke med i aften. Nå.
Er det til mig? You sing very good. You're from the ship? The ship? Pizza, pizza, pizza. Cheese. Cheese, cheese. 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 Souvenir. Ni hao. Chúng ta đó rồi. Chúng ta hai lần rồi. Good luck to me.